Mor, hun sagde nej. Men far synes, det var en god idé. Og så kunne man stadig. Da det blev søndag, så pakkede mor madpakke. Og far, han vaskede bilen. Og lille han glædede sig, nu skulle han i zoologisk have for at se de 3 små stjerner. Så kan du komme til. Da de kom derud, steg først far, mor og sidst lille Ib ud af bilen. Hej mor. Og lille Ib straks hen og se de 3 små bjørne. Jeg skal se på det. Ja, det skal du da. Men mor og far havde taget nogle sild med, så de først skulle hen til søløverne. Med Så mor og far og lille skulle fodre dem med sild. Kom nu til, far. Da de så havde fodret søløverne med sild, ville lille Ib hen til de 3 små bjørneunger. Hej. Skældebjørn. Storbjørn. Mor, far og lille Ib og gik hen til grotten, hvor de 3 små bjørneunger Kom så. kom med her. Mor og far han havde taget nødder med som lille Ib. Hey mor! Som lille Ib skulle give de 3 små bjørne. Jeg tror, jeg har gjort dig noget. Da mor og far og lille Ib havde fodret de 3 små bjørnunger. Så synes mor og far, at nu må de se at komme hjem igen. Derfor sagde mor, far og lille Ib siger det, hun kan sige for det. 3 små bjørnunger. Da de havde fundet bilen, steg først mor, far og sidst lille. På hjemvejen snakkede lille Ib ikke om andet end de 3 små bjørne. Mor, hun Han var stadig små bjørn. blev irriteret. Men far, han synes, det var sjovt. Da de var kommet hjem, og mor og far og lille Ib var kommet ud af bilen, Far på. løb lille Ib. Det kom der en god kom. Kammerater. Kammerater. Hvor lille Ib fortalte, at han havde været i zoologisk have sammen med sin mor og far, og at de havde set de 3 små bjørne. Så kan vi nu rigtig på tur. Og det var så sandt, som han hed lille Ib. Så kan jeg godt klappe af Den er varm. Ja, det er varm.